Hejsan og velkommen til den her video. I dag der tænker jeg at filme en What Are In A Day, fordi det har jeg ikke filmet længe. Jeg har lige set min morgenmad, jeg kunne ikke rigtig snakke, fordi Pelle så. Jeg kunne godt, men fordi han vågner faktisk ikke af noget. Men jeg spiser bare knækbrød med Philadelphia, og så har jeg lige taget den her iskaffe med. On the go, fordi jeg skal virkelig tage op på skolen nu, i vi er så eksamen. Ja, altså derfor har vi ikke undervisning, vi er bare sådan sammen i vores eksamensgruppe. Men vi bliver vist kun to fra min gruppe i dag, så vidt jeg lige kunne forstå på det hele. Så skal på skolen og skrive eksamen. Jeg drikker også et glas juice faktisk, fordi jeg craver appelsinjuice, når jeg vågner om morgenen. Og så, ja, så må vi lige se endelig med at spise noget frokost på skolen. Lige alt efter, hvor lang tid vi tænker at være der. Nu får vi lige se. Men nu vil jeg køre i skole, drikke en iskaffe. Og så vil jeg bare filme, hvad jeg skal spise resten af dagen. Det er egentlig lidt sjovt koncept. Okay, jeg er kommet op på skolen, og klokken den er faktisk blevet 1:30. Det er også vildt, vi ikke har spist frokost. Ja, hvorfor har vi ikke det? Det ved jeg ikke. Fuck, jeg er sulten. Det vil jeg ikke. Men Tina er vores klasse opfyldelse i dag, så hun lige kommet ind med kage. Så nu skal vi have kage. Kak igen, vil du sige hej? Ja. Hej bloggen. Det er blevet onsdag, og hver onsdag så starter dagen ud med et stykke kage. Det skulle være ret godt for magnesium indholdet i dit blodomløb. Og så... Er den god? Mm. Okay. Det glæder mig til at smage. Det er kanelkage. Er det det? Ja, jeg kan ikke fordrage kanel. Mener du det? Nej, det kan jeg godt. Nå. Mm. Jeg Julie, tror, det Julie vil også sige hej. Vil du hej? Ja. Hej, bloggen. Så er der også andre, der ikke kan få kage. Det er fint. Nå, nu vil vi spise kage, og så vil vi lave et lille flowchart. Jeg er kommet hjem. Jeg var lige hurtigt op ved Franne og hendes roomie Emma, og de var ved at lave omelet til frokost, og de lavede omelet til frokost på rugbrød, og så fik jeg også lyst til det. Så det vil jeg lave nu. Men først skal jeg have en ostehaps. Vil du have en ostehaps? Nej. Ikke det, jeg ikke. De var gode, dem var mindre, ikke så meget længe. De er så gode. Ja, jeg prøver. Jeg har fået et stykke kage i skolen i dag. Var det gulerodskage? Det var kanelkage. Ja. Og den smagte så godt. Nej, det er altså ikke lige jo. Jo. Jo, altså pænt mere. Er det ikke et sjovt koncept, at man filmer, hvad man spiser? Jo. Og folk kan se det. Jeg vil også selv se det. Vil du gerne se, hvad folk spiser mig? Jeg vil også gerne se, hvad folk har i deres køleskab. Men synes du ikke sådan noget, det er spændende? Nej, overhovedet. Det der sker jo med den, jeg har bare lige taget det. Vi har rødløg, tomater, måske det her. Vi har ikke spinat, det kører også for lækkert, men jeg prøver bare lige at putte det her i. Det er bare sådan noget skinkestrimler, de skal bare lige tytte lidt op, fordi jeg har bare lige taget dem fra fryseren. Og selvfølgelig eggos. Okay, jeg prøver lige at få dem til at tytte op, og så går jeg i gang. Lunch is served. Mm. Klar til at spise? Ja. Yeah. Glemte at fortælle, at jeg drikker Kingsway iste til. Mam. Eller det ved vi ikke endnu, vi har ikke lige smagt. Vi er snart nået til november måned, hvilket også betyder, at vi snart er nået til årets Black Week. Der er stadig lidt tid til, men Ideal of Sweden, de har altså givet mig en rabatkode, som jeg kan dele med jer. Som altså giver jeg mega tidlig sådan VIP pre-access til deres kæmpe sale, de holder til Black Week i år. Og de giver altså 50% på alt ind på hjemmesiden. Så mangler I noget som helst til jeres computer, mobil, whatever. Tasker har de også, så det er altså nu vil jeg sige, fordi man kan få 50% på alt, og det er faktisk et vildt tilbud. Og måden som jeg så kan få den her pre-access på, det er at trykke på linket ned i beskrivelsen, eller bruge min kode Katrine, og så kan I spare 50% på alt. Jeg har selv nogle ret sådan classy ting hjem i den her måned, synes jeg selv. Og vi kører i efterårsfarver, fordi det elsker jeg. Jeg starter lige med at vise det, jeg sådan næsten er mest excited over, og det er altså denne her computertaske, jeg synes er så flot. Den er mega stilet, og den er altså sådan ret unisex-agtig, synes jeg, fordi at den er så simpel. Og så er det den smukkeste grønne farve. Det her, det er jo min yndlingsfarve efterår. Der er også en rem med, så man altså også kan have den sådan crossbody. Den har flere forskellige rum. Selvfølgelig det store rum her til computeren. Den har et rum om bagpå, små rum om foran. Altså der er plads til det hele. Det er en perfekt skoletaske, synes jeg i hvert fald. Og dertil, på en måde, jeg har i hvert fald bestilt et cover hjem, der matcher på en prik. Der er nemlig det her cover, der ser sådan her ud. Smukkeste farve. Jeg har en del covers i denne her farve. Og så er det her læderagtige look. Til det her cover, der har jeg altså bestilt denne her hjem, som bare er en lille, tynd kortholder, som du kan gøre sådan her. Jeg har en del af dem, så jeg tror faktisk måske, at jeg giver den her til min far, fordi han har lige snakket om, at han mangler et eller andet smart til sin kort, fordi at han synes, at det er træls at have den der
det der kæmpe cover, hvor man åbner, og sådan, det bliver en helt bogagtig, ikke? Og så har jeg også bestilt noget sort hjem, selvom jeg ikke plejer at være så sortagtig i det. Det her, synes jeg er for nice, med sådan Ideals bogstaver på. Der står vel bare Ideal Sweden. Også det her læderlook. Mega, mega smukt, simpelt cover. Der er så også endnu en sort ting, som er den her, den sidste ting, jeg viser. Det er bare sådan en lille, hvad kan man sige, sådan ekstra punk-agtig, man kan putte på en eller anden taske. Lidt ligesom, der er den der Prada-taske, hvor man kan sætte den på her. Det synes jeg er ret cool at sætte en lille ekstra taske på stroppen, og du kan have, jeg ved ikke, jeg føler, den er lavet til AirPods næsten. Den her er også magnet. Som sagt, så giver min kode Katrine og linket i beskrivelsen jer også pre-access til deres VIP-sale, og I kan spare 50% på alt. Jeg vil gøre det nu, det er også en perfekt julegave, synes jeg. Og det er altid dejligt at vide god tid med julegaver. Så jeg håber, I fik lidt inspo, og så vil jeg bare komme videre med bloggen. Klokken er blevet 5:30, og det næste, jeg skal spise, er det her en snack? Nej. Jeg skal lige have en Panodil og en Ipren. Så jeg har lidt hovedpine, og så skal jeg have kaffe, og så skal jeg redigere. Vil du også have kaffe? En is. Så de bønner, jeg har på lige nu, det er, jeg kan ikke nå, tak. De her bønner, som min mor har købt i sådan en lille butik i den by, hvor vi kommer fra, agtig deromkring. Men det er i hvert fald nogle espressobønner, de smager sindssygt godt. Jeg ved ikke, om man kan finde dem, hvis man søger på det her. Men der skal lige en lille refill på. Det vil sige 12 ud af 10. Okay. Mm. Okay, altså, det er bare sødmælk, og så er det dobbelt espresso shot med chokoladesirup, lidt vaniljesukker og lidt almindelig sukker. Og så har jeg bare brugt mælkeskummer til sådan mælk på toppen. God. Og nu skal jeg redigere. Okay, se hvem der laver mam. Det gør jeg. En cutie. Ah, stik mig ind. Så kan I se, det er Peter eller Karte, og det er, det er hvad vi lige havde i køleren. Det er kyllingebryst, kartofler, tomater, smurt ind i hvidløg, persille, med paprika. Så lækkert. Det bliver frød. Det bliver frøderen. Og jeg sidder og redigerer. Du har et glas vin. Det vil jeg gerne, tak. Ja, ja. Det passer til. Mam. Frygten. Tak. Vi har luksus. Spiller aftensmad, mens jeg redigerer en video og drikker vin. Så skal vi i biografen i aften. Faktisk klokken er 7:08. Halv 10 starter den først egentlig. Okay, den starter først 10:30. Men det er vores yndlingssal i biografen i Fields. Bio 1, de har gode sæder. Se lige, hvad han har lavet til mig. 2 tallerkener til mig. 17. Nej. Og det dufter så godt. Det dufter af hvidløg. Det er det. Det skal vi spise nu. Det ved man, det gør. Hvad kunne jeg godt drikke? Ja, men jeg skal også have noget sådan. Ja. Kender du det? Og det er faktisk begyndt, det er allerede koldt. Er det? Fordi vi skulle lige se, jeg er lige blevet færdig med at redigere video, så vi skulle lige se den igennem, og den var et kvarter eller sådan noget langt. Vil du have det her? Det er lidt sødt. Det er sødt. Nej, det er fint. Klokken er blevet 9, og nu går vi i biografen. Det er lidt sjovt at gå i biografen klokken 9 om aftenen. Okay, næste ting jeg skal spise i dag. Slik. Lige ved at tage noget Carlsbergs bort. Men den driller mig lidt. Jeg tror, jeg skal tage en anden maskine. Hvad vil du gerne have? Hvad vil du gerne have? Jeg skal bruge nogle. Men jeg kommer lige hen. Nå, jeg skal have nogle af... Hvad skal vi have? Jeg skal have dem der. Junglebrød. Og så skal jeg have nogle af dem der. Læberne? Ja. De smager fucking godt. Hvorfor? Jeg ved det ikke. De smager godt. Hvor er det, jeg har brug? Dem der.
skal jeg bede om. Ad. Bare lige nogle stykker. Skriv sismofyt i kommentaren, hvis det er fucked up. Det er sødt, det kan du gøre for. Okay, vi har blandet, eller jeg har blandet. Ved du, hvad det her minder mig om? Jeg er nødt til at opdatere min app. Nej. Ved du, hvad det her minder mig om? Nej, men jeg har ikke lige tid til at... Han skal lige spille det der biospil. Det minder mig om et stykke fra Tyskland med grænsen. Hvorfor vil de? Okay, få lov. Det er synd. Han er med. Se ham. Se ham skubbe alle. Går lidt op i det. 10 men går lidt op i det. 10 og 10 men hans yndlingsspil er biospillet. Ikke. Ej, hun spiller mig derovre. Nej. Må man lige komme her? Kom så, mus. Jeg fik slet ikke lige afsluttet videoen fra i går, men der skete egentlig ikke mere, eller vi spiste ikke mere, efter vi havde været i biografen. Til gengæld så var det den mest uhyggelige film, jeg nogensinde har set. Den var faktisk ikke engang sjov at se næsten. Det var sådan en, hvor man ikke trækker vejret i 2 timer. Vi kom bare hjem, og så gik vi i seng, basically. Vi så lidt med millionær. Men jeg var bare for afsluttet video, hvis I har sat med her til, så gå ned og skriv. Hvad skal de skrive? Smil. Smil. For det var den film, vi så Smile. Og så håber jeg bare, at jeg kunne lide den video, og jeg har det rigtig godt. Og så ses vi bare i min næste video.